Nå, men velkommen tilbage, kan du sige jo. Ja, jeg kan jo sige velkommen tilbage, fordi at nu er det specielt. Så kan jeg også se. Det er on the road simpelthen, den her podcast. Ja. Hvad sker lige for det? Og vi har jo en gæst med. Benjamin, Ja. tusind tak, fordi du gad at snakke Nej, med det os. er mig, der takker. Det er mig, der takker. Jeg vil sige tak for både, at I har lyst til at lave podcast med mig, men også det der med, at I sætter mig i stævne kl. 11 i morges. Altså satte vi da ikke i stævne kl. 12, fordi nu bliver jeg meget i tvivl. Nej, det er kl. 11 flad, står der i vores korrespondance. Okay, så det er mig, der... Jamen, William var også stiv. Ja, men den er god, og du sidder på bagsædet Ja, lige af en præcis. bil, og I alle sammen, du sidder og tekster med en voksen mand. Ja, det er det. Den bliver breaket sidste afsnit. Ja. Men omvendt, det er jo for jer. Jeg kommer her, jeg er 10-11. Jeg er 10-11. Er det Og så rigtigt? sidder jeg snart med Hanne Bol derude, legendarisk sangerinde. Hun skal op og spille nu med et stort Så militærorkester. fik du noget ud af det, kan man Så fik jeg meget ud af det. meget mere Så ud af det, hyggeligt. end du ville få. Jamen, Er du sur på os nu? Jeg er slet ikke sur overhovedet, fordi... Jeg gider ikke Prøv have at se, du sur på mig. jeg er ikke sur, prøv at høre. Okay. Det her, det er jo fandme jer, der har den nu. Jamen, Ja. jeg er fandme... Jeg er jo bare i gang med at fade. Det her det er sidste sæson, hvor jeg fader. Jeg er nærmest gennemsigtig nu. Nu er det jeres, Så er det du er til jeres Portugal liv. snart, eller? Nej, det gør jeg ikke. Okay. Men det er jeres sommer. Tak. Ikke? Ja, det er så. Det er jeres sommer, og du skriver til mig, hvor jeg sidder på Scandic. Vi har lige spillet der. Meget varmt job sidste fredag, tror jeg. Ja. Meget, meget varmt. På savværket for Bankdata i Aarhus. Ja. Og der sidder og får en DM for dig. Du slider. Jeg slider simpelthen. Og, Jeg tænker, hvad og så er tænker jeg, det værste, der kan ske? Ja. Det er rigtigt. Og hvis jeg prøver at forestille dig det her med, at William Bry slider, Det er sket for fortsætter mig, den her, i hvert fald. Jeg er helt syg. så føler jeg mig jo lige pludselig som Paradise Hotel. Nej. Og så tænker jeg, den kan jeg ikke passe på, fordi sagen er, jeg har jo hørt jeres podcast, alle afsnit. Det er jo også Det er helt sygt. Det er sindssygt. Nogle af dem har jeg Da- hørt to da jeg gange. fik det at vide, Har du hørt nogle af dem 2 gange? Jeg sprang op og sædet, det må jeg indrømme. Det må jeg seriøst. Er du stor consumer egentlig? Jeg er stor konsumer. Er du det? Altså af jeres podcast. Jamen, ikke andre. Nej. Kunne du høre intet andet? Det er kun her. Jeg kører jer 3, og så kører jeg... Det er mere eller mindre det. Så nogle gange kører jeg også... Livet i følge. Nej, så kører jeg noget lydbog. Eckhart Tolle, Nuets Kraft. Den kan jeg faktisk anbefale. Det er en kæmpe... Hvis vi kører anbefaling i dag til de gode seere Ja, derude. det kan vi Jeg har ikke ugens ting med, det kan du have Ja, nu. ugens ting, det er at lytte til Eckhart Tolles Nuets Kraft. Og du skal Kender høre du den. den? Ja, den kender jeg faktisk godt. Men han indtaler den selv. Han taler tysk, men engelsk. men det er engelsk med sådan en tysk accent. Men sådan noget, yes, Ja. try to be calm. Der handler det bare om at være i nuet. Ja. Ja. Men den Men er det er god, det, og det, så er det, back to det back, sværeste. Det back er det to back sværeste. to Det kan back. man ikke Jeg har bare. faktisk... I er gode til det. Jeg har faktisk fundet en ting. Nej, I er gode til det. Nej, det er også... Ja. Jeg har fundet en ting faktisk Hvad nu det? på din Instagram. Jeg har været helt nede i bunden af din Instagram. Ja, okay. Ja. Det er farligt. Så vil jeg bare lige... Du skriver her... Sidder på en båd... Jeg ved ikke, om du kan huske det. Jo. Sidder på en båd tæt på Refshalvøen og rører mig selv. Ja. Følelsesmæssigt. Personlighedsmæssigt vil jeg give mig selv 7 ud af 10. Ja. I nat kl. 23.45 spiller mit band på Refshalvøen. Ja. Det bliver 8 ud af 10. Med option for elevation. Ja. Hvad? Elevationsoption. Ja. Det er mit gamle band, er det ikke det? Jo. Der hed Benal. Jo, det er. Jeg havde banjo i gamle dage. Ja. Helt tilbage fra før Podimo Ja. Det, blev stiftet. Silversborgen. Før Kobbel før kobbel og Skov. Ja. Ikke? Ja. Før Thor blev begyndt at leve for evigt, der spillede jeg i et band, der hed Benal, og der spillede vi ude på Refshalvøen til Distortion. Men hvordan gik det? Fordi du sagde 8 ud af 10. Ja. Gik det dårligt? Nej, det var en 4. Var det en 4? 4 ud af 10. Det er derfor, vi gik Hvad med personlighedsmæssigt nu så? Hvor ligger du nu? 4-5 Du stykker. rød meget ned. Men alt er relativt. Har I lagt mærke til det? Det er sådan noget, jeg siger det. Det er sjovt, den er jeg, for det siger det du er sådan røv noget- mig. Og det er fordi, jeg er sammen med jer nu. Ja. Hvis jeg er sammen med Mr. Aura 1-3, så Frameworker vi lige nu. som min egen, så, du ved, så er der sådan en anti-glaze på mig selv. Ja. Så rører du ned. Så går jeg ned. Men hvis jeg havde været sammen med alle mulige andre, ikke? Ingen nævnt, ingen glemt, så er det ikke... men det er jo det sjove ved livet, og jeg prøver at huske mig selv på, apropos Eckhart Tolle, og bare være fucking taknemmelig, ligegyldigt hvem jeg sidder sammen med. Ja. Fordi, du ved, jeg er bare mig. Ja. Men nogle gange, og det er derfor, jeg gerne vil snakke med jer, det var mest af alt bare for at møde jer. Jamen, og i lige Bare for at måde, møde jer. virkelig lige måde. Så kan det godt være, Jeg vi har filmer mødt det, dig og vi ganske optager det. kort. Jeg har mødt dig ganske kort, Kun. Hvorhenne? Til Simba-prisen. Ja, Hvorfor er du til Ganske Silverprisen? kort. Jo, men jeg er til Simba-prisen, fordi jeg skal overrække hovedprisen. Skal du det? De vurderer, hvem skal overrække Det hovedprisen. var det eneste, jeg grinede af den aften, tror jeg.
Det er et tungt arrangement, ikke? Det siger alligevel det var en meget. dejlig... Det er der, hvor Shaz og Mika barberer sig selv. Ja, det var også sjovt. Ja. Hvem gjorde hvad? Ja, det var sjovt. Mika. Mika ham, barberede sig selv, skaldet. Værterne. Ja. Nej. Værterne, ja. Nej, det skal han ikke. med Simba-prisen, det var en god aften, kan jeg huske. Det var Men det er jo noget YouTube, du lavede. Det var derfor, du var der jo. Ikke? Jo, jeg skulle op til en YouTube, det er rigtigt, ja. Hvordan er det egentlig med det YouTube, der tænkt meget over? Jeg synes jo, du er skal der Danmarks ikke bedste YouTuber. Det synes jeg. Og der må jeg bare sige, hvordan fanden får I alle de der ting stablet på benene? Er det dig selv? Eller? Nej, jeg hyrer jo, det er jo ekstremt dyrt. Det er jo i hvert fald, det er om ikke andet, så Danmarks dyreste YouTube. Ja, altså, det kunne jeg godt forestille mig. Det er jo fuldstændig, det er jo sønderthorn. Bare hver gang. Bare hver gang? Ja. Så jeg har hyret pisse dyrt hold til at line det op, og det var stressende, og jeg fik, men så skulle jeg lave X-Factor. Ja. Så blev jeg nødt til at holde pause. Men så efter X-Factor, så skulle jeg lave live. Så blev jeg nødt til at holde extende pausen. Ja, det er ikke Men godt, at jeg skal... Er det ikke noget comeback, vi er ude i så? Ja, jeg vil have noget mere i det der. Nej, jeg er ikke stoppet. Okay, godt nok. godt nok. Du har aldrig stoppet. Du elsker at lave det, gør du ikke? Jo. Ja. Jeg kan godt Jeg kan godt se det på Ja, dig. man kan se, at han lyder. Jeg spændende stikker mennesker. Det er derfor også, jeg mødes med jer. Er vi spændende mennesker? Ja. Hvorfor? Det er fordi, I er til stede i nuet, tror jeg faktisk. Det er sådan en Eckhart-Tolle-ting. Ja. I er til stede i nuet, og så i den extent, hvor I hviler jer selv nok til, at I bare føler, hey, vi er nice. Så har I ligesom Friends. I kender tv-serien Friends. Ja. I har en god energi sammen. Ja. Okay. Og I er ordentlige mennesker. I er gode mennesker. I er rigtig gode mennesker. Men I er også Tak for det. sjove. I er ikke bare sådan, han er sød. Det er noget, tit man siger til folk, hvis de er retarderede. Men han er sød i det mindste. Men I er faktisk I er super sjove. Og så er I også søde samtidig. I har noget med, jeg kan ikke høre på optagelsen, jeg tror det er dig, noget med det der med at pisse i en p-kælder. Den skal I lige vende jer af med. Ja, det skal Nej, skal men- arbejder på det. Man skal fandme sgu ikke pisse i en p-kælder. Nej, Det går det skal ikke. man ikke. Nej, men hvor tænk, hvis skal jeg det så er gøre det? Jamen, du skal time, ligesom alle vi andre gør. Ja, Du skal time det gør vi, ja. time pisseriet til at ramme, du ved... Har du Nej, men det er det, der er problemet med dig. Ja. Det er, at du Jeg kan er ikke time. Nej, det er ikke noget med ikke at time. Det er fordi, du er ligeglad med at gå på toilettet. Det er derfor. Og i det fri, fair nok. Nej, men han gør det jo på en tankstation, op ad tankstationen. Og det er jo det der også, den ungdomsenergi, jeg godt kan lide ved jer, ikke? Men den der ungdomsenergi, det kører man jo lige ind til, der lige pludselig står en af de helt grove gamle drenge dernede, så giver han der lige 4 hurtige stød med den savtakkede, og så ender man i 6 ugers rehabiliteringsforløb ude på Skyby. Nej. Altså, og derfra, så, og det vil jeg bare ikke ønske for nogen af jer, fordi I skal være jeres største ting, det er jo jeres energi. Ja, det er Og rigtigt. det den skal I værne om. Så man skal ikke pisse i en pik, eller så går det galt. Du skal bare lade være med, du skal bare lade være med... Nej, men fordi det er faktisk, det er fordi det modarbejder den, jeg føler, I er. Ja, I er, okay. I er jo repræsentanter for ordentlige. noget, der måske er større, end I egentlig selv er vidne om. Ja. I repræsenterer det ypperste menneskelighed overhovedet, synes jeg. Energien imellem jer, og I er sjove, og I er dygtige, og det skal I værne om. Så det med at pisse i en pik, eller tænk nu, hvis der kommer en eller anden, der ikke forstår det gimmick. Det er ligesom, at Dirch Passer, den der, han lavede sådan en trick en gammel dag, sådan en sidder i babygynge, slyngen, sidder i slyngen. Og det kan være, der er nogen, der ikke forstår det trick der, og så kommer de ned med den savtakkede. Folk er jo sindssygt noget. Ja, folk Ja, er for fanden, er du sindssygt, mand. Og du står i en p-kælder, du kan ikke få forbindelse dernede. Så du kan ikke... Det var mere sådan en snak, jeg havde brug for i forhold til jer. Jeg er nu færdig med det der, siger I bare. Jamen, jeg Jeg er tror, ikke god til så meget. vi er også meget hårde ved hende, eller de er hårde ved mig, det har du jo hørt. Men I er jo hårde ved hinanden. Jamen, jeg skulle sige, men Ja, er der er det kærlighed sundt? indblandet. Jamen, er det en god eller en dårlig ting, egentlig? Hvis du, ja, I laver dine sjov, venner. jeg synes ikke, I er hårde. I laver sjov ved hinanden. Ja, Okay. det gør vi også. Laver I sjov med hinanden i familien? Den? Nej. Nej, overhovedet ikke. Nej. Nej. Det er ikke, det er noget andet. Det er en seriøs situation. Okay. Vi kører mere sådan seriøst, du ved. Goddag, farvel, du ved. Goddag, hej. Dag. I dag spiller vi jo med 30 mennesker stort militærorkester, Nej. der er lige op og spille nu med Hanna Bol. Er de på med jer? Vi har dem inde i, vi har dem inde i Portugal. militærets... Militærorkester der. Vi spillede med dem i Letland. nej. Vi var over at spille for tropperne. Er det rigtigt? Har I været over ved tropperne? Du har været Jeg har været på Ja, militær. ja, Jeg det ved jeg, ja. Jeg er meget stolt af at være Jamen, tilbage. var du i Letland? Ja. Hvem var det suspekt, der Eller spillede? Estland. Jeg har været 2 gange i Letland, 1 gang i Estland. Hvornår var du i Estland? Det var vi
Ikke, altså i 24. Ja, jamen så... Vi var ude og køre Leopard 2 kampvogn. Sindssygt. Ja, alle mulige ting. Og det er en fed kampvogn, til gengæld. Fed kampvogn. Rigtig fed kampvogn. Folk sidder 3 mand høj i en Leopard 2 kampvogn, Hvor nice. og ham, der sidder dybest nede, han kan kun komme op, hvis ham bag ham går op. Ej, hvor er det fedt. Og så spørger han, hvad så hvor lang tid... vi sidder der nogle gange nede i 80 timer, når vi er på øvelse, uden at komme op. Forfærdelig øvelse, Island. Og så siger han, hvad hvis I skal skide? Jamen det gør vi bare. Ja. Hvad hvis I skal pisse? Jamen så er det en Ice Tea-flaske. Og det er der, jeg er god. Jeg tror, det er der, måske, jeg har det for. Jamen, jeg har også sagt, du skal tage en... Men det er jo en Ice Tea-flaske, du gør det modsatte der. Du gør præcis Jamen, jeg laver bare swiperen, det stik lige væk, Marker. Det er jo Leopard 2-trækket, du tænker, så snart du er out in the open, så pisser du. Ja, jamen, det er det. Det er derfor. Så forstår jeg det måske meget bedre. Det er instinkt. Det er det? Med streg under stink. Stink. Ja. Stink. Ja. Det er meget sjovt. Der er en, der render rundt herude for kasernen, som gav mig mit første skydekursus. Han render bare rundt herude. Jeg kan ikke huske mig, jeg sagde lige hej, men jeg tror, han er ligeglad. Det er en god... Jeg kunne godt tænke mig at spørge faktisk... Ja. Men inden da, så vil jeg bare sige... Er det på din I rider, spillede det her? 3... Ja, vi skal have nogle lokalaviser. Jyske Okay. Vestkysten. Altid. Det skal I også have på jeres rider. Ja, men- Så ved man, hvad sker Men vi får jo aldrig de ting, vi skriver. Jamen, hvis, det er fordi, vi ikke er men det er store fordi, I nok. skriver sådan noget... Prøv lige at skrive, I hvad I har skriver skrevet. I skriver Belvedere og Red Bull. Nej, de har skrevet, hvad de har skrevet. Jeg skriver kokain på rideren. Jo, det kan man godt få. Mikkel siger glaseret lort. Jeg er glaseret lort på rideren. Og så Men hvis det var der, ville du synes, det er jo ikke Ja, så det, fedt. Nej, men altså, det er bare... Vi skal have en lokalavis på rideren. Det synes så folk sådan... Hvad kan "Nå, sådan en der? Der står bare noget om det lokale. Hvad? Der er noget her med... Kongen har lige været i Haderslev. Far for oprettede en fanden. sexannonce i mors navn, nu er dommen faldet. Nå, for søren. au, Den er grov. den er rigtig grov. Men i går... Du spiller i ikke går- klubjobs, vel? Jeg har engang været på klubtur. Ja. En enkelt klubtur. Hvornår? Er det lang tid siden? Det var i mit gamle band, der hed Benal. Ja, okay. Var det Og sådan der noget, spillede vi, det var sådan noget 3 på en aften. 3 på en aften. det var kun dig. Vi spillede 4, den vilde, det var 4 på en aften. Ja. Magasin, men det var ikke klub. Magasin i København, så Magasin i Aarhus. De separerer deres firmafester, og så 2 klubber. Og vi sluttede sådan noget 3:30 i Horsens, hvor der lå en kokainpusher og og genoplivning med en ambulance ude foran, fordi han havde slugt sit eget shit. Og så skulle vi derind, og der var måske 40 mennesker. Ja. Og den var grov, man går jo igennem publikum, når du skal spille. og det er Jeg den, skal der tænke på, det gør vi hver med. Ja. Og der sagde jeg til min booker, der har været noget på bedring, sagde jeg, prøv at, ligesom Casey siger, ikke? Ja. Han siger mange ting, som er kloge. Han spiller faktisk i dag også. Ja, det var 17. Det var. Han siger, ikke alle bags er gode bags. Ja. Men Ikke alle bags er gode bags, men en god bag er en god bag. Og der vil jeg sige, med det i mente, så sagde jeg til min booker, jeg tager lige en pause på en udefinerbar længdepause. Du bryder dig ikke om at spille natklubber? Nej, fordi så godt giver det heller ikke. Det gør det faktisk ikke. Hvor er det fedeste sted, du spillede? Altså, sådan, hvor du sådan, der var du bare i dit S. Fordi vi havde en oplevelse i går, hvor vi bare var fucking gode, hvis man må sige det. Hvor var det? Det var til... Jerslev Marked. Ja, det var nummer 2'eren. Det var 2'eren. Jeg tror, det er. Jeg spillede en før, en efter, men det var 2'eren. Og det var sådan en, hvor vi gik alle sammen ned efter kigge på hinanden og sagde, Der var den. hvad fuck skete lige der? Ja. Har du haft sådan en før, hvor du tænkte, det var sygt det der? Nej. Jo, altså, Ja, du må godt, du må godt det svare. har jeg. Jeg er ærlig. Det har du. Jeg er ærlig. Jeg tror Den har været okay. Men den har aldrig været god. Men hvad skal der til for, at den er god så? Kan man definere det? Eller får du aldrig en god? Det er bare okay. Hvad med parken? Men det har vi jo ikke. Det har kun ved jeg du prøvet ikke endnu. gæstesuspekt en gang i parken. Var det ikke sindssygt? Det var fedt. Det var måske den. Ja, Er det rigtigt? det var den. Ja. Var den sindssyg? Den var god. Ej, glæder du dig Det var ikke? en syg oplevelse. De havde 4 sådan en stor catwalk ned, der hang op under loftet. Så på mit nummer, så startede jeg nede i midten af publikum, så kom der sådan en catwalk ned, blev hejst ned, og så gik jeg op over den catwalk ned til den store scene. Fuck, hvor sygt. Det var fedt, men de er også bare... Altså, de er jo nogle virkelig særlige mennesker. Ja, for Vi fanden. gad godt lave Hvorfor har track I, med ikke- dem. hvorfor har I ikke lavet... Vi kommer ikke til at lave track med dem. Nej, men det er det. Men altså... Gør vi ikke det? Det er godt, vi alle er Nej, enige. hvad med klamfyr? Gør ikke sådan noget? Jamen, det er ikke fordi... Men det er bare, de er jo... Altså, De har deres egen... Ja, nej, men man kan sige, at jeg har fået Englando med. Det er en kæmpe en. Det er en kæmpe en. Ja. De er jo kæmpestore. Jeg er ude på Altså, ude af kontrol. Kæmpestore. Men det er bare for at sige, at I kunne måske starte med at få med jeres podcast. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Jeg tror, Vil du nogensinde lave en sang med os? en sang med jer. Hvad hvis vi siger, at det kommer til at ske? Det sker i 20. Vil du det? Jamen lad os bare sige, det kommer til. Lad os bare starte med at sige, det kommer til at ske. Det kommer Min til. erfaring med at sætte årstal på er, at den kommer tættere på. Den kommer hurtigt tæt på, ikke? Okay. Ja, det Så kommer. man bare sådan, wow, okay, så er det 28. Okay, men så skal vi. Så man skal ikke forsere den. Nej, Det er rigtigt. Man skal ikke forsere den. Du skulle have været med på Vi Pony. kan sige, det kommer til at ske. Vi kan sige, det kommer til at ske, men Det kommer, prøv at se Pony for eksempel. ja. Op i,
Og man ligge med, ja, vi lå Nummer lang 12, tid vi med lå over Portugal. dig, mand. I lå over alle jo. Vi lå lang tid I lå sammen. over Billie Jean med Michael Jackson. Ja, det var min far. Det jeg sagde min far skulle sige, også. min far han nævnte det også. Du ligger over Michael Jackson. Jamen, I er jo det er bedre, præcis, bedre som end min Billie far Jean med sagde. Michael Jackson. Ja, det er meget Min bedre. far han skrev til mig, jeg har hørt den 2 gange. Jeg synes, den er god. Bum. Og han har en X5'er. Altså, han... Nej, det er min papfar. Det er ikke han. Okay, Min far er den anden pepper. Jeg ved ikke. Farfar, han er iskold. Han har ikke hørt den. Der er ikke noget, du må ikke Han har svede ikke par fra hørt den. sofa. Du må ikke svede i Du må ikke svede par fra sofa. Aldrig sved i papfar. Vi sidder i gang hjemme hos Mikkel, og så hiver han lige Mikkel, kom lige ud en gang. Og Lad være med at svede. Lad nu være med at svede i sofaen. Vi sidder bare Sved, er den grov, eller hvad? Ja, jeg tror, at nej, hold nu op. Nej, slet ikke. Den er ikke grov. 400 om På et måneden. skalaen. 400 kroner. Ja. Ja. Jamen, i afbetaling, eller hvad? På sofaen? Hvad er det, vi Det er snakker om her? sofaen, vi snakker om. Eller er det Hvad er det, vi kokain? snakker Hvad er om? det, vi snakker om? Vi snakker. Hvad koster den sofa? Det koster... 350.000. Jeg ved ikke, hvad det koster. Den koster 200. Det Jeg kan mener jeg bare Han er i om hvert fald sveden. meget glad for Jeg den mener sofa. mere om sveden var grov. Ja, altså, Nej, men det, jeg tror, han var ikke sur. Han var ikke sur. Der var bare sket en kæmpe misforståelse. Det er sådan en sved her. Og han har aldrig nogensinde skældt mig ud for det. Tør han ikke. Sved Det du kan jeg godt godt forstå. nu ved jeg ikke, om nu Fordi- er der nogen, der går på, og nu ved jeg ikke, om jeg skal lukke døren. Jo, så lugter han. Ja, jeg skal ikke gøre det. Det gør vi. Hvornår- Få lige det klip, det er et kongeklip, at han lukker døren. Det er et kongeklip, Nej, det er fandme et kongeklip. Jamen, det var så Prøv lige, hvor du har lukker døren. Det er et kongeklip. Kongeklip, Hej, hvor vi Reese. lukker døren her. Det er min far, Reese. Har du din Jeg laver far lige med? et kongeklip, hvor jeg lukker Jeg tror døren. ikke. Vi har jo Albert Heath skal køre med mig hjem. Han er fucking nice, Engel. Han skal køre med mig hjem til København. Det skal han det. Hvorfor gider du det? Han er, fordi Albert rigtigt, Heath, han er ligesom I er. Og du, Nej, han er fantastisk, faktisk. du har Han er fandme- musikverdens svar på... nej, det er I jo også selv, kan man sige. Hvad er vi? Så jeg skulle til at sige, at han var musikverdens svar på Klikken. Men I er jo selv musikverdens svar på Klikken. Ja, det er måske også. Så det var mærkeligt sagt. Det er okay. Men han er en af de der unge... Han har været med til at skrive Portugal. Ja, han er mega dygtig Jo. sangskriver. Mega. Altså, han er grov. Når du skriver sange, ikke? Altså, hvordan gør du det? Det, Altså det der... det der ja, er det det? Ja, det er kedeligt. Men det der med brune bobler, hvad betyder det? Hvad? Brune bobler. Da du siger det i København, for Brune eksempel. bobler. Jeg har ikke sagt brune bobler. Jeg har sagt broen. Ligesom Storebæltsbroen. Ja. Broen bobler. Det er ligesom København er jo... indre- Jeg troede, jeg tænkte sådan noget, du vil tyndskide eller noget. Nej. Det er ikke brune bobler. Ja, det er sådan. Så kan jeg godt forstå, at han siger, du må ikke sidde og smide min sofa. Hvis han ved potentielt set kan blive sagt sådan nogle sindssyge ting, så kan du ikke sidde i sofaen. Nej, det kan du Så altså skal han ikke. heller bare sige det også. Det vil faktisk være en anden. Ja, Ja, det får de, for han er ikke... Vi må, Nej, vi må ikke sidde i den sofa. Det er også... Men nej, jeg siger broen, ligesom Stenbroen. Ja. Der er jo Østerbro, Nørrebro, Vesterbro. Det er jo Stenbroen, det er broen, der bobler. Broen bobler, ligesom du ved, hvis det er varmt, du ved, den bobler. Så noget bobler, så der er en energi her. Nu går den fuld horn. Nu går den fuld, men jeg tror, det er sådan nogle AI-marks, så jeg tror godt, den kan... Ja, det kan godt. Ja. Vi skal bare råbe rigtig højt. Hallo? Men Bare søg den. altså, skriver du, eller går du bare op og siger, bum? Jeg skriver. Man kan sige, Fordi du har der er nogle kloge mennesker. tekster, ikke? Altså. Der er nogle kloge mennesker, der engang har sagt, det der kan virke simpelt for den lille lytter, der er en stor kompleksitet til at lave noget, der virker simpelt. Ja. Rigtigt. Ja. Så det simple for mig er det mest spændende, fordi det simple er det sværeste. Det er også... Og så er der nogen, der siger, men den er grineren. Jeg fandt ud af, at der er jo en Facebook-gruppe, elsker den Facebook-gruppe, der hedder sådan noget, Hvor vi alle os der lyder, som om tror, vi er- I er Benjamin Hav. Ja, jeg er med i den. Og der lægger folk nogle tekster op, hvor de siger sådan noget, klapstol, taksol, far han er glad, et eller andet, Jeg smak. overvejede at lave en TikTok en gang, hvor jeg, du ved, Benjamin Hav i studiet. Ja. Bare Og jeg kører derud. elsker det der med, at folk tænker, at det er super simpelt, fordi det jo håbet er, ligesom Mick Øgendahl. Man tænker også, Mick Øgendahl, han er fuldstændig væk fra vinduet, men han er en af Danmarks mest intelligente mennesker. Ja. Og det er det der med i det simple. Og rigeste. Det er jo ligesom med, og rigeste også, især, måske. Er du rig? Hvor rig er du? Jeg er utrolig fattig. Meget fattig mand. Ja. Ja. Men det er fordi, jeg gør det ikke for pengene. Jeg gør det for kærligheden. Er det derfor, du har kærligheden... Er det derfor, du har det hjerte på under X-Factor? Ja. Er det? Ja. Men jeg har... Så mine børn har sagt, at jeg skulle huske at tage hjertet med i alt, hvad jeg gør. Okay. Så Har tog jeg dine hjertet børn med. sagt det? Ja, Hvor gammel er dit børn? 15, 12 og 7. Hvem sagde den sætning der? Det er ham på 15. Herinde før ham. Det er 3 piger. Det er 3 piger. De sagde det i kor. Det er det, der var så nøjer. Ej, det har de ikke. Ej, det er vanvittigt. Morgenbordet, ikke? Det sidder helt. Ja. De sagde det helt. det Det er jo sindssygt. De sagde 60 stemmer, også skal jeg huske. Så tænkte jeg, okay, det er for sygt. Så Hold en da dyb kæft. sætning kan komme fra et barn, skal man lige huske. Det skal man leve af. Så er det seriøst. Ja, de sagde med dyb stemmer også. Ja, jamen det er det. Dyb, men Ja, meget de sagde dyb, men det var I 60 gået stemmer. overgang nu, eller hvordan?
Altså stemmeovergangen for dem. Gør det ikke rigtigt? Ja, det var den lige der, kan jeg huske. Ja. Men så er den gået tilbage. Nå, den går tilbage, okay. Ligesom Freddie Mercury engang har sagt, I'm just a musical prostitute, my dear. Ikke? det Og også det er det, jeg også Brighter, jeg det siger her? til mine unger også nogle gange. Og så siger de, far, vi sidder lige og spiser morgenmad. Den er grov til morgenmad. Til frokost måske, men til morgenmad, der er den dum. Den er helt dum. Til snapsen, ikke? Du lavede de der cyphers engang. Ja, Det er rigtigt. Vendte jeg. jeg mødte Branko Ja. for nylig på Herning Rocker. Okay. Og han sagde til mig sådan, den var god. Og så sagde jeg, den var faktisk lidt grov for min skyld. For min del af det var den grov. Men jeg kan huske, hvordan var det? Jamen, jeg kan huske, Gilly var der, Sivas var der, og Sivas, Steps, Gilly og Steps. Branko var der, Skurken. Ja. Og Skurken havde en ven med og sådan noget. Ja, den var god. Var det en god oplevelse? Ja, For dit vedkommende? ja, Ja, det var hyggeligt. ja, okay. Vi havde lavet en anden cypher tidligere på dagen, ude i noget, der hedder Dross Daily Season. Ja, Drux. Drux har lavet en cypher der, og så om aftenen der lavede vi den derude. Ja, Det var hyggeligt, pissehyggeligt. okay. Det var meget hyggeligt. Det var sådan en, det var nærmest en form for lejrskole. Bare Ungdomsklub. med frygt og... Du har ikke set Branko siden? Jo. Lige en gang imellem, Gang imellem. så dapper vi den. Ja, ja. Og energien er god. Energien er god. Jeg synes altid, energien er god. Ja. Dansk showbiz er et lille sted, ikke? Det er derfor, Meget man ikke ser PCP-kælderen. Ja, Fordi det er det det er en nemlig. metafor. Det er en metafor. også et ordsprog, Der er kun 130 p-kælder i Danmark. Der er 130 p-kælder i Danmark. Okay. Og hvis du pisser... Okay, du ved, man skal ikke... Men det er den der, I kender den der, du skal ikke skide, hvor du spiser. Det er Men rigtigt. du skal heller ikke Den pisse, brugte vi meget i militæret, kan jeg så lige og du forstå. skal heller ikke pisse, hvor du parkerer. Det er Nej. den samme. Det er den samme. Det er meget... Jamen derfor, ja, det er det er jo ikke det er engang fedt, du er Og det er ikke skal ud, det er ikke skal ud. Det er bare fordi, jeg ved dig det bedste. Tak. Og der ligger nogle utrolig store bags i jeres I ikke udgang. at pisse i. Jamen, ja, og de ligger foran fødderne for jer. Jeg tror ikke, I forstår, hvor store de bags ligger. Men jeg tror ikke lige nu, altså, nu skal det ikke lyde klichéagtigt, men vi gør det ikke rigtigt for pengene. Det må man også bare indrømme, det gør Jamen, det. det er en bag of love. Ja. Det er den, jeg Ja, mener. der kom faktisk nogen Det er en bag of love. Det er jo initialerne på bag of love. Hvad er det? Bag of love. BOL. Bogstaverne. BOL. Bold. Bold. Ikke? Ud og lave den. Ud af bold. Ja. Ud af bold. Og i går, der stod jeg på scenen, og så tænkte jeg, hold kæft, jeg elsker mit arbejde. Ja. Det var en fed følelse. Ja, er det ikke rigtigt? Når den kommer, den der... 3 jobs på en dag. Men er det meget, eller hvad? Fordi der føler jeg, at det synes jeg, noget, der- vi har Jeg har ikke engang. sovet overhovedet. Nej. Nej, Du er slet ikke så og det er, når man er så ung og frisk som dig og veltrænet, så du ved, du ligner jo en, der har sovet i hvert fald 10 timer. Ja. Vi kommer hjem på Skive Motel Ej, i går. det vil jeg... Jo. Jo, det vil jeg godt høre. Skive Motel i går, ikke? Så siger vi godnat til de andre. William og de andre går i seng, så kommer jeg ind, og jeg skal til at lægge mig Det seng. skal, Så siger Sepp, det skal lige siges. Mig og Mikkel sover altid på værelse sammen, fordi vi er dem, man ikke kan sove på værelse. ja, man gider ikke sove med Ja. os. Så siger Sepp til mig, nej, vi skal i byen. Så tager vi i byen i Skive. I tager i byen. Ja. Hvornår lander I på Skive Det gør Motel? vi 2... altså, hvornår vi kommer tilbage igen. Ja, hvornår I lander på... Toilet. Efter lidt stykker, tror jeg. og så tager I byen. Ja. Vi siger til de andre, godnat, boys. Og det er jo derfor, I kommer en time for sent til vores aftale i dag, og jeg kan respektere det. Nej, jeg respekterer det. Ja. Hvis jeg, Jeg er sgu da... Det jeg respekterer det. ja. Vi fik gæld. Vi fik gæld. Vi sagde, nu går vi ind, og så finder vi en høne hver, og så Og så bærer vi kage. og så bærer vi kage, og så hjem. Men Men prøv lige at sige, Har I med på motellet? Vi gjorde sgu da ikke... Ja. det er så tungt. Man. Ja, og så... Har I mener I det? Ja. Jeg skulle da. Sig du, hvad er det sådan en form for fællesværelse? Er det sådan en køjesings... Det var faktisk køjseng. Vi havde vores... Ja. Mig og Sepp så altid på hotelværelse sammen. Så også i Aalborg en gang. Så var jeg gået tidligt hjem fra byen, jeg var træt, så Sepp... Han er jo... Ej. Nå, kom nu. Okay, han... Nu er vi i live, jo. Ja. Han Det hæver er jo ikke, fordi det er fire dårligt. forskellige piger op, ikke? Ja. Ikke på samme tid. Op i overkøjen eller hvad? Nej. Der ligger det er to senge. Det er bum, to enmandssenge. ja. Bum. Så Hvad, står de i kø udenfor, eller hvad? det ved jeg ikke. Fordi, Så troede jeg, der er ingen af hus, hvor de kommer fra. Nej, de kommer. Der lige pludselig bare. Ja. Og så ligger han og moser ved siden af, så vender jeg mig rundt i sengen sådan her, kigger lige. Men han har taget bilnøglen med til vores bil i byen i går. Ja. Den her parttasken. Og så har han glemt den på Schweigros Den glemmer jeg på Bierbar i Skive. Skive. Til Skive. Er I tilbage hen? Nej, det skal jeg. Så det der sker, det er, jeg kommer tilbage. Er det, jo.
Fuck det. Når du lytter med, så tak for det. Ja, det bliver meget vildere. Fordi jeg glemmer tasken på Schweigrose. Ja. Og så er vi hjem på byen, bum, alt er godt. Der er noget der, han lægger, der er lyn i hue, alt muligt. Ja. Fedt. Så går det op for mig lige pludselig, det var sgu da mig, der havde den nøgle der til bilen egentlig. Ja. Og hvorfor havde jeg det? Det var fordi, jeg troede simpelthen bare, at den skulle jeg have. Så humør var skomanden der, jamen den får du bare. Og den har jeg så ikke længere. Men hvad er det sådan tilbage og hente den på Jamen det der så sker, det er, at den er væk. Ja. Og så tænker jeg, fuck. Du har lagt den i pant Nej, men og så kan jeg heller ikke finde min taske, og jeg kan ikke finde noget. til noget slå søm i på Schweigrose. Så Jeg stod og smøg. Og så for at få den hammer, så skal du give nøglen til bilen. Så jeg ringer simpelthen bare til klubejeren, fordi jeg havde det lige et eller andet sted liggende. Jeg kan ikke huske, hvor jeg har det nummer fra. Nej. Siger Niels, du har en prættetaske liggende nede på Schweigrose, siger Og han har mange prætter til. Så siger han er rigtig gammel. Altså, Niels han er lidt oppe i alderen, men Han er 40 i hvert fald. gang to. Ja. Og så siger han, bare roligt, de starter ned. Siger han, bare roligt, de starter ned. Vi snakker ikke sådan der jo. Det gjorde han. Han drak jo selv med. Bare roligt, de er stadig dernede. Nej, det er sådan. Bare roligt, starter ned. Nå. Han var fuld. Ja. Han var fuld. Okay, ja. han var fuld. Men han var ikke så fuld var han heller ikke. Nej, det var sådan... Der er vi tilbage ved det med p-kælderen. Ja. I skal jo tilbage og spille klubjob og Ja, det er også det, jeg sidder lige og bange med. Så er der en pige i går, der spørger om et billede foran Skivemotel. Før vi kommer på motel. Hvor vi tager i byen. Og så skriver hun til Sepp, tusind tak fordi vi får billede på bum. Så har Sepp... Altså på Instagram. Ja, Eller hun får sit nummer. Og Mikkel bestiller Uber for at hente den taske, men der kommer ikke en Uber, kommer de ikke kører ikke i Skive. Så jeg ringer til hende, da vi tog et billede med. Man kører da ikke Uber i Nej, Skive. det sagde jeg også. Kom nu, fortæl nu det sjove. Ja, men du bliver ved, altså. Når der er mere til det. Ja, Det sjove kommer nu. Hende, vi tager billedet med, før vi overhovedet kommer ind og sover eller noget. Ja. Det er hende, jeg ender med at ringe til, fordi der ikke kører Uber i Skive. Så jeg ringer til hende og siger, hey, kan du hente den der taske? Jeg siger bare, jeg tager bare min fars Er elcykel. det i dag eller i går? Det er i nat. Det er nat. I morges. Det er klokken Hun 6 siger, morges. jeg tager mig fars elcykel. Yes. Hun elsker dig virkelig, den der. Det må hun gøre. Okay, det bliver vildere. Jeg tager bare fars Lad os bare elcykel. lukke det med at sige, hun kom med tasken, og jeg takkede hende. Det er helt sygt. Hun kom med tasken til Skive Motel. Yes. Du takker, hvor lang tid var Takketalen var... Og han har sovet Den med var i en hvert anden. fald Han har til- sovet med en anden. Takketalen var i hvert fald til jer stop. Vi skal lige have den der. Der er 2 piger Hun kommer med tasken, inden for 4 timer på Skivemotel til Sepp. så der kommer en efter der, eller hvad? Hey, du var også i gang med gedestød. Ja, det var jeg også. Og det, nej, det gider jeg faktisk ikke. Nej. Sygt, du har en vild sommer nu. Du har en rigtig vild sommer. Nej, fordi jeg er overhovedet ikke sådan der. Nej, hvor er det sygt. sådan der. Jeg prøver, altså, Du får os til at snakke, fordi det er Nej, prøv at høre. Det er jo ikke... Det, du er bange for nu ved at snakke om det, er jo, at det stopper. Men så vil jeg bare sige til dig nu, nej, du er på den anden side nu. Du er over på det, der hedder Harry Styles-plateauet. Ja. Og det er, nu er alle bare nysgerrige for at sige, vi vil gerne med i den klub. Det er jo en klub. Det er Ja, ligesom, du dem, ved, der holder med Sepp, eller ja, hvad? nej, men bare klubben og sige, er det rigtigt, at den er så god, som den er, ikke? Ja. Vi vil gerne soldaten. Han har været i Estland, men nu har han også været på min veninde. Og så er der på Schweigrose i Skive. Og så var der en gang, hvor han havde mosten i Holstebro, og så sagde hun, jeg lige skulle sige til Sebastian noget så om, at han havde en stor pik. Ej, nu stopper det fandme. Nej, Den episode. Ja, det er rigtigt nok. Ja, nu nu bliver det sgu Det bliver for skummelt nu, og jeg ved ikke, hvad jeg er længere. Nej, men det Jeg kan ikke mærke mig selv længere. Men jeg tror, det giver vi jer i nu, ikke? Ja. Det har vi godt råd. Der skal være mere i jeres podcast, ikke? Ja. Jeg kan mærke, at lyttertallet går op nu. Det er det, folk gerne vil høre. Det er rigtigt. Ja, det er jo det. Ja. Men okay. Men alt det, vi lige har snakket, det er løgn. Jamen, ja, det er løgn. Det er jo så løgn. Det er jo selvfølgelig løgn. Hvor er det med sofaen og sved? Svedersofa, det er rigtigt. Alt andet er løgn. Men William, han har taget jer med ind i det her, og så har I ligesom taget bolden, og så er det nu lige jeres bold. Vi Det er sindssygt vi historie. alle sammen har jo lavet det, vi laver nu, bare alene. Ja. Men der er bare sådan en energi, i hvert fald i jeres podcast, som om det er altid sådan, det er William. Og... Han er sådan lidt group leader på den måde. Ja, Han er god til det der. det er tvillingerne, Jamen der er altså, dumme. du kan se mig i nat. Ja. Ja. Jo, men du Men er jo en voksen mand, ikke? den nye Dirk Passer. Ja, cirkus. Ja. Okay. Nej, men Med nej, Finn Stahlmann. der er ikke noget cirkus over, der er ikke noget cirkus over Dirk. Der er ikke noget cirkus over Nej, Dirk. nej. Dirk er jo den gamle William. Altså, han er jo, du ved, han var den største Ja, men det er jeg ikke. inden for entertainment. Nej, men jeg siger, ligesom den nye generation af folk, der ligesom har den i 10. potens. Ja. Okay. Og det er den der naturlighed, som, det er den, jeg har til fælles. Ja. Okay.
Ja, det er voldsomt. Nej, det er det ikke. De her kassersammenligninger er meget voldsomme. Men det er Jeg vil gerne have, kan du lave den til mig? Det er også fordi, han døde af druk jo, så det vil man ikke have på. Men Nej, det er derfor, det du gør går han hjem. ikke. Det er derfor, du går hjem. Hvem er du ikke han? var på Ja. trækgrose. Det var jeg. Lars Rante. Han er jo skuespiller, han er jo en meget dygtig skuespiller. Altså, det er jo ikke, jeg føler, du er meget mere ærlig, du er ægte. Det er jo mere sådan noget Preben Kors, måske. Det ved jeg ikke. Ja, Preben Ved du Nå, ikke, det var lige Kors godt er? svar. Flere tak. Det er dynamit. Rul nu. Dynamit hej, mand. Preben Kors, det er jo Nikolaj Likås far. Farmand, ja. Og han havde jo en Det er jo Laudrup inden for showbiz. Ja, tak. Ikke? Så det er Okay. en Det er jo Sivsrevyen. Sindssygt. Jo, men det er meget mere Meget det er mere jo- end det er jo- ja. Sivsrevyen. Altså, ærligt, hvad mener du? Altså, hvad mener du med det? Jamen, han laver også ting med Dirk. Det er det, jeg mener. Prøv at sætte jer i samme du prøver epoke der, lige ikke? at... Ja, og du, Ulf Pilgaard, du er lidt yngre. Ja. Men det der er... Ulf Pilgaard. Pilgaard, sindssygt. Ja, Det nå, men, havde jeg alligevel ikke regnet med. men han kommer jo i det nye kul, men også med Dirk. Men vi er jo Så alle også sammen sammen. døde, så. Jeg har jo en drøm om Jeg er alle sammen at... døde. Nå, men jeg siger i det nye jo. Ja. Jeg har en drøm om, at vi... En drøm om et menneske. Også det, men jeg har også en drøm om, Hvad er at det her? vi engang er med i Badehotellet nye sæson. Hvis der Ja, kommer fuck, det gad jeg godt. det gad jeg fucking godt, Prøv, at vi var med i. det er jo, I skal bare gå ud og plukke den frugt. Dem, der producerer Badehotellet, det I skal huske, det er, de har børn, som er voksne, store. Ja. Måske er nogle af dem, der har været med på Tvejgrose. Måske har de set jer i en p-kælder engang. Vi skal Og virkelig, det der er vi tilbage til det der med ikke at pisk. Ja. Men det vil sige, så siger de, hvad, der er nogen, der hedder Klikken, der er Moses og Spor, der kan de ikke være med. Og sådan noget. Ja, Klikken, hvor sygt. Så skal de lave en meet and greet med ungerne, og så får I lov til at komme med der. Så med Hawaii. Spille et eller andet fucking... Det er det, man kalder nepotisme. Nej. Nej, fordi det er en personlig relation. Det er ikke noget med nazier. Er du Nepo Baby egentlig? Det er i forhold til din far. Var han kendt? Min far, han er meget kendt. Ja. Han er, meget Ser du så han er selv kendt som- inden for meget sådan en lille snæver cirkel. Han laver noget, der hedder digte. Ja. Nå, Nå, det ved jeg ikke. Digte, det er ligesom, det er jo et digt. Det er jo ligesom mange ord, bare kortet ned til få ord. Okay. Men det er der, du har din dybe side fra. Altså, min dybe side. nej, men sådan, altså, er det det? Ja, Hvis det er en mening, det det er er fra så. farmand. Ja, det er der. Det er fra farmand. Men altså, er han meget kendt? Lever han Han er stadig? meget kendt, han er utrolig kendt. Okay, fedt. Men kun inden for det, man kalder for det litterære miljø. Ja, men han Og det er et lever meget af lille miljø. Der er ikke så mange mennesker i det. Så inden for det, der er han utrolig kendt. Men man kan sige, uden for det miljø, som er det meste af det miljø, vi befinder os i, der er han utrolig ukendt. Ja. Men jo, det er min far. Men Neller, ja. Niller, ja. Ja, Neller. Niels. Ja. hvad fanden var det, jeg vil spørge om? I skal ikke spørge. jeg I vil skal ikke spørge. lade som om. I skal ikke Det er lade det som om. interview, ikke? Jeg lader Hvad ikke skal som der om, ske næste år? jeg lader ikke som om, det er fordi, jeg gerne vil spørge om noget. Næste år, prøv, det er vigtigt, I husker det her. Hvornår stopper du med at ryge hash? Næste år, det er den her. Næste år. Næste år, der spiller jeg jo i Parken den 3. juli. Nå, ja. Der spiller jeg i Idrætsparken, altså i Parken Stadion, Danmarks Nationalarena. Spiller vi en koncert den 3. juli. Må vi se det? Og I kommer og ser det. I skal komme og se det. Okay. Vi laver part 2 af den her snak nu. Okay. Laver vi nede i Danmarks omklædningsrum. Nej, det må du ikke engang Nede i sige parken. sådan noget. Jo, jo. Det er sindssygt. Og der er en af jer tre, der sidder i Koldvands. Der er jo Koldvandskarterne. Ja, det der er gør en jeg. af jer tre, der sidder oppe på et tidspunkt. Lad nu være med at kigge. Koldvandskarterne. Det er godt. Men det er en aftale. Der laver vi part 2, Det er ikke? sindssygt. Okay, Ja. Skal vi det gøre er fandme en aftale. Jo. Prøv at høre, det er en kæmpe Det er aftale. en kæmpe aftale. Men skal vi så ikke kalde det en episode, inden det går helt galt for alle? Fordi du skal også videre, ved jeg. Ja, vi er jo bandet kommet nu, og det. det er meget... Det er hele halv... Det er Må vi gå der halv... med op? Det er på meget scenen, ikke? lunken nu. I må gerne gå med op på scenen. I skal bare stå ude i siden. Det gør Ja, vi. så er Det ingen, der gør kan vi. se jer. Ja, Jeg gad faktisk vildt godt. Jeg gad faktisk vildt Jeg godt skal spørge jo, overveje ikke? den Sådan noget, Jeg så dig har på fået. Grøn i Aalborg. Ja, den var grov. Den var så nice. Nej, var en der, sidste du- ting, ja, inden vi stopper. Ja. Jeg indtil for 9 måneder siden arbejdede i en koncern, Almindelig Brand, forsikringsselskab. Ja. Der kom du og optrådt til årsfesten. Jeg gjorde det, ja. det gjorde Som var i Øksenhallen. Det var det. Det kan jeg huske. Og jeg påstår jo, Og at til du mig, jeg så spillede mig. flere tusind firmajobs, og jeg kan huske det. Det er vanvittigt. Det er sygt. Men jeg påstår jo til dem, der var omkring mig, Ja. at du kunne se mig. Det kunne du ikke. Jamen, jeg kiggede dig jo lige direkte ind i ansigtet, lige ind i øjnene, ind i sjælen. Jamen, Jeg havde et moment. du har ikke lagt mærke til det, vel? Jo. Nej, du har ikke. Jo. Hvis du er helt ærlig. Jeg har Helt 100... ærlig nede i maven. Jamen, jeg kan... Hvis du siger helt ned i maven, kan jeg huske det? Nej. Jo, men det kan jeg. Nej, du kan Jamen, jo jeg har det, som om jeg nævner det for scenen. Nej, du gør ikke. Okay. Jamen, det er jeg nemlig heller ikke helt sikker på, om du gør. det gør jeg. Jeg Det er også, fanger jeg det ikke. tvivler nu, når du nævner det, om jeg så kan huske det, eller det er, fordi du lige har nævnt det. Jeg tror, det er, fordi jeg lige har nævnt det.
Men du ved, det er det der med minder, der går ind og ud af... Det er noget med underbevidstheden, der arbejder for en, ikke? Vidste I godt, at lugten, det er noget af det, man sådan... Jamen, den kommer herover. Det minder. Ja. Men ikke endnu, men bare generelt. Og der er vi tilbage i p-kælderen. Ja. Nej, nu stopper du med den kælder for helvede. Jo, men altså... Det er rigtigt. Vi er jo faktisk den nymoderne Ninja Turtles, os der sidder lige her. Jeg så lige solcreme på. Ja. Jo. Vi har kopieret 1 af 2 backstage-lokaler for hele mit store 25-mands store hold. Vi er 25 mand afsted. Er det fandme synd, faktisk? 3 lastbiler, vi har kopieret det her. Hvor de alle sammen løn. Og det er derfor, jeg kom. Alle får løn. Alle får løn. Det er jo fyrstligt, det er jo ekstremt dyrt. Det er derfor, Jamen, jeg det tjener jo ingen penge, jo. Altså, det jeg forestiller mig. Prøv at tænke på, der er 25 mennesker, der alle sammen skal have løn i dag. Vi får ikke det samme alle sammen. Nej. Ej, der er meget difference på. Det er 34, Lastbil, 34. Der er lastbil. Vi har 3 lastbiler. De får mest. Og de får mest, ja. de får lønnet af Stockholm, som er ligesom dem, der har det store lastbilfirma. Men hvad? De får løn for dem, men... Du betaler vel løn? Men jeg tror ikke, jeg betaler løn til lastbiler. Vi hyrer lastbiler, betaler ligesom leje af lastbiler til chaufføren. Ja. Det er derfor, du Det har, faktisk ikke ikke. har Vi har særlig mange penge. Hvad er jeres bookingbureau? Hvad hedder det? Prime. Det er Prime. Prime Music. Det er Prime. Prime Er Music. det Racklin? Rachlin? Ja. Det er jo Dan Rachlins søn. Ja, det er. Det er det. Jeg mødte en gang, sidst jeg mødte Kasper Rachlin, var inde i Maliegade. Han var på Jeg vej kan til godt at se retssag. jer to sammen. Han var på Jesper vej til Rachlin. retssag, han havde sixpence på, og han var på vej til retssag, ADHD-retssag, altså bandet ADHD. Fordi de var i, det var en duo, de var i Krimeland. Han var på vej til retssagen, der mødte jeg ham. Nå for søren. Okay. Nej, kom I nogensinde fra hinanden igen så? Ja, jeg har ikke set ham siden jo. Nå, okay. Ja, fair. Jamen, skal vi så kalde den... Kalde det en ged, eller hvad? Ja, men vi har den der den 3. juli, ikke? Den 3. juli? Men altså, vi hænger det op på det. Altså, det Ja, og så husk at nævne det hele tiden. Vi har solgt, der er ikke udsolgt, der er solgt 30. Jeg har solgt 30. Vi har lidt problemer med at sælge billetter, så vi vil gerne have et godt råd. Nej, vi har jo ikke jeres egen koncert. vores første headline nu her i oktober. Hvorhen? Pumpehuset og Vauxhall. Er det rigtigt? Ja. Det er pumperen. Ja. Har I problemer med, hvor mange har I solgt? København tror jeg godt, Prøv at sige det helt ærligt nu. I ved det præcis, Ja. for at billettage. Prøv at sige det, det er ikke flot. Sig det. København det- 270 cirka. Det er da flot. 270, det er da flot. Den bliver udsolgt. Ja, det har vi. Der kan være hvad, 500, tror jeg. Men Odense hvad? Der er under 100. Ja, det Odense, vores spiller i Odense. Posten. Odense er hård. Det er svært sted at sætte Det er billetter. meget. Og så Det er rigtig svært. Vauxhall er det samme, cirka 70 måske. 70. Endnu mindre i Aarhus. den er mindre i Odense end Aarhus. Ja, så Aarhus Har vi alligevel solgt til 200? Ja. Så vi går lige nu med følelserne ud på tøjet og er meget nervøse. Det er også derfor, vi kan være virkelig lidt underlige. Men prøv at, hvad er I nervøs over? Hvad er I nervøs over? Vi vil bare gerne sælge Prøv at tænke på, I har sat jeres første headliner op. Om der bliver udsolgt, det er jo ligegyldigt. Så kunne I bare sætte det op et lille mindre sted. Det er jo ret store steder for et første Det er fordi, gangs vi act. tror på det. Ja, og det er skide godt. Prøv at jeg satte det op i parken nu. Ja. Bliver der udsolgt? Jeg ved det, jeg er ligeglad. Jeg har solgt 30.000 nu. skal have det samme show. Men der kan jo sælges 50.000. Hvor mange kan der Men være? 30.000, det er jo... bare 30.000 er jo... det ved jeg ikke... hvad er det? 10 storvægger, det er 16.000. Det er 20 storvægge er udsolgt. Og det ville jo være fedt, hvis man havde solgt den op i storvægge og sagt, du har lavet 20 storvægge udsolgt, og det er om et år. Det ville jo være fedt. Ja. Men nu er det sådan, man har kun solgt 30, og her parken, og hvad skal der ske? Jamen, der er lang tid Og så, til. ja, det skal nok blive udsolgt. Ja. Men man kan altid sætte en større koncert op, end det man kan, men man skal huske at nyde det. Ja. For det er selve bevægelsen, det er det, I er i gang med nu. Det er også bare de folk, der kommer. I køjesengen, i overført betydning. I har sat jeres egen op, og det, I har valgt at investere i jer selv, det er det, der er vigtigt. Og det er derfor, at man ikke skal pisse i en p-kælder. Det er fordi, man investerer i sig selv, og man må godt svede en sofa. Ja. Men ligegyldigt hvad, det er også bare fordi, det er så off alt, der ikke... Altså, I skal tænke over, hvad er det bedste, I har lavet. I skal ikke svare, men tænk på det nu. Og så, alt, hvad I laver, skal være det. Den følelse, I har, når I spiller på Jersild-markedet i går, den følelse, I har, der skal I have hele tiden. Ja. I skal ligesom tænke hele tiden, det er barn, I løfter barn, I er færdige, altså vi har alle sammen lavet lort, jeg laver meget lort, meget mere end I gør, men det der med det fedeste, det er der barn ligger nu. Ja. Jeg løfter barn, ikke? Det er rigtigt. Ja. God far sætter barn højt, ikke? Ja, god far sætter barn højt, ikke? Jeg er far til 3 piger, og I kommer til også at være far, rigtig gode far. Jeg skiller her, det er ikke mig. Jamen, den kommer lige pludselig. Gør den det? Fuck. Men tak for nu, og vi kører den i parken. Vi kører den i parken den 3. juli. 3. juli. Skal vi gøre. Nede i omklædningsrummet. Det er i omklædningsrummet? Ja. Yes. I Det er fedt. Nationalarenaen. Det er fedt. Ja. Det er fedt.